Jumpscare. Det har jeg ikke her på, jeg kan ikke se det. Hvem var det? Busstopsted. Tak for follow, dude. Hvad spiller du nu? Jeg spiller faktisk ikke noget, jeg sidder bare med min chat. Brother! Vil du gå med til Counter-Strike'en? Vi fik endnu 10 en følgere. viewers! Så endnu før. Kristus. Sådan er min følgere. Mener du det? 10? Jeg kan stoppe. Ja, fuck dig. Oh my god, du er famous. Vi mangler 2. Vi fik lige 2 nu, men vi mangler 2, der skal se den nu. Hvis vi får 2 med ind på, så er vi rekord. Så er det rekord. Hvad? Jeg spurgte ham lige om det samme. Har du lige hvad? Fuck, Han er grim. Hvem er? Ham der. Lad være. Men Hva? ser du ham her? Ser du ham her er grim? Er jeg grim? Du skal ikke sige. Det er da fair nok, han synes jeg er grim. Lad være med at sige, at mine venner er ikke grim. Har vi pandemand? Nå, Asher. Ej. Det var racistisk. Ja, tak for det, men altså. What? Nå. Hvad laver du? Svaler, Krille, var der ment, du skulle sige savner. Se, Ja, bare æd det. brownie. Du kan ikke se det. Jeg kan ikke tåle det. Nu æder du det. Ej, jeg kan ikke have det lige nu. Christian, kan du ikke spise en brownie? Giver mig stress, at den sidder bare der og chiller. Hvem brownie? Jamen, det tror jeg også. Chiller der, altså. Det tror jeg også, er det. Kalle, der er noget... Hvad fanden laver du i baggrunden? Han står bare. Du står bare og knipper. Se. Han er M&M's med. Skal vi gå på Omegle? Fordi Okay, Kalle, eller Christina, de vil gerne have dig med på cam. Jeg ved ikke, Cornelius er det ikke. Det er faktisk Markus, der har kaldt dig det. Christina, hvem Markus? Christian. Markus Bombe, altså. Markus fra din klasse. Der er 2 Markus i min klasse, din... Tykke. Jeg er ikke i samme klasse. Det er ikke meningen. Ja. Hey, Ja, det ved jeg godt, Olle. Det er sådan vold underligt. Jeg ved ikke engang, hvorfor de har fjernet det. Battle Pass. Asger, er du klar? Shit på hvor. Forkert. Nej, rigtigt. Sådan der. Ja. Ja. What's no CS? Skal vi gå på... Skal du være med? Nej, hvorfor rører vi ned? Vi er nede på 7 nu. Skal det 7? Men, ja, vi har lidt op her. William. Men jeg kan ikke høre en skid. Der er stadig 10 deroppe. Ja, men det er fordi, den opdaterer ikke med det samme. Nå. Chat! Skriv til alle I kender, at de skal gå ind og se min fucking stream. Vi skal op på fucking... Åh. Follow now. Krille har stor pande. Der var folk, der laver accounts om os. Krille har stor pande. Har vi lige fået. Det er også. Tror jeg også. Vi har fået 4 følgere i dag, bro. Damn. Jeg inviterer dig, William. Gain. Jeg har allerede invited dig. Okay. Jamen, nu inviterer jeg dig, William. Skibidi toilet. Let's play some... Hvad skal vi spille? Okay, jeg tror, vi er højt op nu. Wingende mand. Okay. Skal vi ikke tage new? Sådan der. Fordi at den... Tja, så man hører mig helt hernede fra. Vi tager alle på. Put it on Så vi lægger noget samtidig, når vi snakker med jer. Dang. Ja, hey, go. Nej, du kan se min kæmpe hjerte. Au. Mig bag jeg nu. Yep. Au, for sat, jeg smadrer det. Mit... Hold lige kæft, Christian. Du skal have sagt for helvede, William. Well, no shit. William, det Jeg går med enden. Jeg har klaret det indtil videre, bro. Altså. Jeg havde også The Wingman. Jeg ved ikke, hvorfor jeg satte det til. Det her map, det er så lille, altså. Læg. Det er at tage sådan... I'm good. Kommer de går med dig? Jo, begge to. Bro, Jeg elsker, når du bare kan høre gutterne bag i. Stoler han der. Hvem skrev til mig? Sveder, altså. Du strønnede. Din strønner, mand. Jeg er gang en brush shot, bare fucking flashbang. Nej, vi står her begge to. Det er sjovt, hvordan jeg kan høre jer efter. Og selvfølgelig er den der flashbang, selvfølgelig er det for delay. Jeg får synes ballasme. Du får ballasme.
Hvordan William. Den er altid dag bag. Og hvad? OG. Der. Det er sort. Det er sort. Ja, vi så... Nå, det har jeg engang så prøvet. Jeg kan ikke lide den. Jeg skal lige sådan en Hvordan? Han gør den der, og så skyder han. chat Jeg får fucking her på. Den der dino sej. Hvad? Den der dino sej. Nå. Vi er jo sammen. Den der vi rusher bare. Hvor har jeg min chat her nu? Hvor har jeg op for satan, jeg smadrede mit fod i det bord. Du vil ikke have mad? Nej. Du skal da spise noget aftensmad. God. Er du dårlig? Nej. Hvad så? Chat highlights. Ej, det er ikke chat highlights, vi skal Du på. vil ellers spise mest der. Hvad med dig, Christian? Hvad? Er det tid til mad? Vindelse? Nej, William har timer. Vi skal Det er have... jeg. Det er jo det samme, jo. Det er sgu da fedt. Så det er... Så det er Asger, du mangler. Ja. Hvor er... Vi Snakker snakker med mor? derovre. Hvad? Snakker med mor? Nej, Over Discord? jeg snakker ikke med nogen. Jeg snakker med min chat. Vi går der. Vi går op til... Skal du have noget pizza? Ja, men jeg overgår ikke lige selv lave det. Så må du undvære. Det kunne være, du får Vincent til at hjælpe dig. Jeg ved, han gider ikke spise det, men det kan være, han vil lave det. Ja. Ja, kan ikke spørge Vincent, når jeg laver. Vincent? Du må ikke spise den. Så kunne vi bare lave en til Mr. Arke. Jeg kan bare høre Sigte Kom, komme. vi får på en. Vi skal også have. Ja. Du får kartofler, han har han fået så. Den anden øje i livet. Jeg rammer med det. Er det det? Og død ikke. Det var også pizza færdig. Skal vi lave en til dig? Kan I lave en pepperoni? Ja. Nej. Det kan vi godt, men skal vi lave en til dig? Jeg kan tage vores ud af ovnen. Vi sidder lige og spiller. Nej, Er du sikker på, at vi skal lave den? Jeg er bare siger, om vi er Det Hvad? er en god idé, og du kan spise det. Det er spiseligt, det vi putter på. Kan I ikke lave bare helt normal pepperoni pizza? Ja, det kan vi godt. Ja. Skal vi ikke lave en til dig? Nej, Til dig. Special for you. nej. Jeg vil bare gerne... Sig nu ja. Jeg føler, jeg skal sige ja. Ja. Kan I så ikke lave en, hvor den er halv pepperoni og halv jeres speciel? Så du er ved at indgå en aftale? Ja, halv pepperoni og halv jeres speciel. Jeg diskuterer lige med min medleder. Jeg får specielt. En grill er her ikke lige nu. Den. Den er. Jeg har den med nu. Jeg havde ikke engang set det. Bomber klart. Mine klunger, de var begyndt rykket til den. Nej, blev vi kigget? Nej, jeg tror, vi blev kigget. Hvor mange følger er vi op på? Ha, Vi blev spasser. kigget på fucking sidste bane, så vi kan ikke spille. Ha, spasser. Vi ser en bønder fra. Ja. Det er klunkeholder, det her. Det er en klunkeholder, det her. Kvinder også klunker. Hellig siger nej. Spørg I, om kvinder har klunker. What the fuck? Det ved jeg ikke. Hvis ikke vidste, så har de faktisk. Op. Sådan. Ja. Sådan der. Så vi ser, hvor mange der er på, og vi kan... Hvad fuck? Hvad mener du med dildo? Hvorfor står der dildo lige pludselig? Hvad fuck? Jeg siger, du skal spise noget. Der, der står... Du har ej. Nej, gutter. Han har sat sådan noget i bukserne, sådan lige der er en kæmpe pæk. Automat fandt et eller andet. Okay. Krille? Krille? Hvad? Vil du underholde min chat, mens jeg går på toilet? Nej! Nå. Det vil jeg gerne. Hvad? Det vil jeg gerne. Vil du gerne underholde min chat? Så skal du være herovre. Okay.
Der er fjernet min besked. Fjernet din besked, men hvilken besked fjerner du? Jeg kan ikke se det så. Okay, sådan her. Så bare sæt dig her. Kan du faktisk ligge helt hernede? Du vil ligge ned i den. Så hvor mange der ser med, og så kan du se chatten. Folk spørger om. Hvor mange er der? Her, tag dem her. Hvor mange ser? 10, det kan du se lige her. Scheisse. Vi har 10 på det. Nej, okay, spæs. Er det bare sådan nogle her? Chat, er det... Oh. Chat, er det sådan nogle her streams, vi vil se, eller hvad? Er det sådan nogle her? Her, tag dem bare. Der kan du høre dig selv, hvad der sker langt væk fra. For helvede, har du så prøvet det så? Hvad? Har du så prøvet det så? Nej, hvad mener du? Okay. Der kan du høre dig selv, hvad Hvad er det der her? langt væk fra sådan noget. Okay, så ind på. Hey, ny Asger. Okay, her er det. Så kan du snakke med. Ja. Så se, den her så. Hvad er det for? Hvad? Jamen, det er fint. Jeg skal ikke være. Han er gået. Er der nogen af det, der er 10 af jer? Er der nogen af jer, der ser anime? Hvad har jeg nu gjort? Nej, det er Take my pee in your... Man må gerne mobbe kvinder. Tak. Hej, nye Asger. Det er den nye Asger. Han er meget bedre. Han kan mange flere ting, end ham det er normalt, han kan. I know. Jeg skal skynde mig væk for at finde ud af noget. Jeg kigger på den forkerte kamera. Det er også træls. Men det her, det er den nye. Han er fornyet. Han er bedre. Han har mere energi. Han er... Nå, det kan man... Det vil jeg ikke sige. Stykke, når du... Langt flot hår. For at vide, du har langt flot hår. Hvilken forkerte Jeg kamera trækker er der ved kun? Nå, er der 13 på? Når Der er 13 Ja, på. det er- Vi har stadig kort, gutter! Jeg ved det er bare... Oh my god. Jeg var der ikke engang til Det at var se mig. Altså, hvad kan jeg sige? Ja, det er Vincent. Vil have Jeg er Vincent? den nye Asger. Skal vi bare sidde med Vincent her på? Er det bare det, vi skal, eller hvad? Er det, vi skal? Fuck, jeg skal pisse hårdt, jeg fik Du- ikke Så tid til. pis for helvede! Okay. Kom her, Vincent. Ikke her! Bag klaveret! Okay. Prøv at se, hvor mange pizzaer til Jørgen. What the fuck? Er det bare Vincent, vi skal have siddende her på, før I gider se det? Altså. Bro, Vincent er bare en alfa. Tydeligvis. Hvem er Buddha Blue? Det er min moderator. Hvorfor blev kameraet skiftet? Hvorfor er kameraet skiftet? Jeg ved, om jeg røg mit røv. Asger, done deal. Vi laver en half til dig. Ja. Ja. Er I færdige nu? Nej. Okay. Men hvad sker der? Hvad har Så er jeg vant tilbage nu. Jeg kan få min chat igen. Vi har fået Ej, timer. det er min chat nu. Nej, det her. Nej. Ej, hallo. Det er Så. unfair. Det er min kanal. Er der 10 seere? Det er unfair. Spam chatten med unfair. Hold det væk. Spæs. Du skal ikke kalde nogen for spade. Siger bare sandheden. Jeg vil gerne lige se. Prøv at gætte min højde. Vi ved om den, der gætter det. Jeg kan vide, hvem der gætter min højde. Gæt min højde. En eller anden. Gætter hans højde, chat. Jeg giver til han er noget med 1. Godmorgen, chat. Fuck, du kan dumme han stor. Højere end 1,86. Han er højere end 1,86. Bro! Han er meget højere, vil jeg sige. Fingeren, den sidder bare. 91 højere. Nej, højere. Stadig højere. Men jeg har EVP'en. Ikke 1,90. Jeg sagde det vildt tidligere. Slut der. Den sidder bare Det er lidt for højt. Jeg er 1,94,5. Så det var en godt. halv. Han er 1,94, dude. En halv. Husk den ene halve. Hvordan skal du for den her? Oh no. Jeg kan godt vinde. Gæt en skostørrelse. Jeg gæt min skostørrelse så. Vi går en Ja, jeg skal gætte hans skostørrelse, chat. Det tager nok lidt længere tid. Jeg kan finde at snakke, men
Det kan jeg aldrig. 49. Højere. Højere. 58. 58. Nej. Nej. Lidt lavere. Det er lavere. 53. 53. Lidt lavere end det. Lidt lavere. Vi går op. 52. Lavere. Det er en halv størrelse lavere. 51 eller 51,5. Men jeg kan spille noget. Nej, han er faktisk 51,5 i en spasser. Du må gerne sige spasser, eller det? Hvad? Du må gerne sige spasser. Ja. Du må også sige retard. Det er okay, Markus. Det er okay. Må man gerne sige retard? Yes, det er ikke et vandord. Prøv at se den her, jeg er på her. Det er sådan, man har det kamera med. Det er min elektriske dildo. Bare så kommer den her bare her. Okay, om vi skal spille noget, skal vi spille noget, chat? Rigtigt ud, ikke? Kom her. Ja, præcis. Se, hvor meget den ryster. Okay, skal vi spille noget, chat? Nej. Lurk in the dark. Det er et gyserspil. Ja, det er fucking nøjeren. Jeg vil også gerne prøve. På tid med, kan jeg på tid? Det blev højt lige pludselig. Det er rigtigt. sjovt at sige. Shit, man kan ikke høre noget. Det er rigtig sjovt at sige. Jeg spiller. Han er rigtig sjovt. Earcancer. Jeg fik det earcancer. Chat, jeg spiller noget nu. Må jeg gerne prøve at spille det her på tid? Ja. Må jeg gerne prøve at spille det her? Amen. Hvorfor er det så højt? Chat så. Hvorfor er det så højt? Chat så. Sådan der. Så laver vi lige den her igen. Chat, der er lidt nogle ting, jeg skal okay. Okay. Nå, chat, skal vi hoppe ind og spille det her fucking gyserspil? Nå, chat, skal vi hoppe ind og spille det her? Det kunne være, jeg lige skulle... man kan høre mig dobbelt. Sorry. Nu må det komme dobbelt længere. Chat, kan man høre mig? Chat, lidt tilbage. Chat, lidt tilbage. Jeg skal lige have min telefon, så jeg kan have chatten nede ved siden af. Det kunne være godt. Ja, but der vil betyde. Ja, men sådan. Vi har bare lige brug for, at du har sådan en gård nu. Men får du besked om, at folk rapporterer om mig, eller hvad? Altså, porter mig. Får du besked om det? Hvad mener du? Trollen? Har der været en troll herinde? Hvad mener du? Jeg er forvirret nu. Hey, skyld mig. Jeg har haft ham et par gange. Jeg vil nok sige, at du nemt kan nakke ham, især med SMG'en. Bare stå ind på din plads. Så kan jeg ikke komme med den her. Den er med. Det er meget. Ja, okay. Men lad du mærke til, at lige snart vi begyndte at spille gyserspil, eller spille noget, der røg vi ned på 6 seere. 6 seere, Christian. Sexist. Dumme svin. Okay, chat, inden vi lige gør det her, så rykker jeg lige med kabel, så vi kan have det hele ned til mig. Så der kommer lige til at være en ingen lyd nu. Så kan vi lige lave den her imens.